Jeg har valgt Negot-studiet, fordi jeg gerne vil have mange muligheder, når jeg kommer ud på arbejdsmarkedet. Jeg har valgt Negot-studiet, da det favner en bred række af fagligheder. Jeg valgte Negot-studiet, fordi det er en mega fed blanding af humaniora og samfundsfag. Jeg valgte Negot-studiet, fordi der kunne jeg kombinere sprog og kultur med business, og det var et rigtig godt valg. På Negot-studiet lærer man både om historie, man lærer om kommunikation, erhvervsøkonomi, international økonomi, marketing. Man lærer en masse om sprog og hvordan vi snakker sammen. En masse om, hvorfor mennesker handler, som de gør. Det er et fedt studie. På Negot-studiet har vi det rigtig godt sammen. Det er et fedt miljø, fordi der både er plads til at feste med sine venner, men også at fordybe sig. Det er nogle fede mennesker at læse sammen med. Nu taler du med formanden for festudvalget. På Negot-studiet lærer vi sammen, og vi fester sammen, og vi giver den gas. Det er mega fedt. Og vi glæder os rigtig meget til at møde dig.